Og der har jeg et lille ønske, jeg kunne nemlig godt tænke mig. Lige at vise jer, hvor mange mennesker, der i virkeligheden er involveret for sådan noget her til at køre. Der er nogle mennesker ude bagved, de får jo ikke så meget opmærksomhed, som kunstnerne gør. Og jeg har bedt dem om, det var meget mod deres vilje, men jeg har bedt dem om at komme ind på scenen alle sammen, så vi lige kan hylde dem og sige tak for en god indsats. Og der er nogle af pigerne, de siger, at det handler om omsorg og kærlighed. Og det får vi ud bagved, måske ikke omsorg, det med kærlighed, men vi får omsorg. Så jeg vil give hele hånden fra bakkescenen om at komme herind. Pas på, at I ikke vil hjælpe noget. Jeg lader sig pas på som formænd. Så er det helt fast. Ja, de skønne unge mennesker, og så er de alle sammen ledet af Jesper, der kommer her. Han har rød trøje på, fordi ham der er chef, ham skal vi være gode med. Der er hele banden. Det er sådan, jeg har en gammel mor, og hun siger, hvad laver noget i grund sådan en weekend, så siger alle på kløft. Så siger hun, hvad er det for noget? Jamen der står der tusinder af mennesker og kigger på mig nu. Så siger hun, det tror jeg ikke på. Så siger hun, de passer. Det tror jeg ikke på. Så tænkte jeg, det skal være løgn. Nu skal hun fandme på dig at se. Jeg har lige mig en Lars Bo, hvor er det Lars Bo? Yep. Han kommer der, så han har åbnet at tage video. Jeg har bare et ønske, men I ikke godt. Sådan at jeg kan vise min gamle mor, hvad det er, der sker. Så jeg vil gerne montere jer til 3, og så råber I alle sammen. Også hjælperne. Kløften! Okay? Skal vi lige prøve, inden vi filmer? 1, 2, 3. Jeg havde forestillet mig, at det skulle være med lidt brød på. 1, 2, 3. Sådan det skal være. Og nu filmer vi. Er I klar? 1, 2, 3. Tak skal I have. Tusind tak. Og tak til hele holdet. Giv dem en stor hånd. De gør et fantastisk stykke arbejde, kan jeg sige. Den sidste kunstner, vi har på i aften, han kræver sådan set ikke nogen særlig præsentation. Vi kender ham alle sammen. Han er en ikon i dansk rockmusik. Ingen tvivl om det, men ikke bare musikalsk er interessant. Han har aldrig været bange for at sige sin mening om nogen som helst ting. Og han har aldrig mening om mange ting, og det er så skønt, og det er så modrigende. Han er sgu sin egen, ingen tvivl om det. Faktisk synes jeg, kunne ikke få bedre end at slutte af med, så vi vil gerne have lov til at sige tak for i år med en ringere end Johnny Madsen.